Roman Connection 3. Sjældne genstande fundet ved Gudme, glas, keramik, bronzekar, som har været brugt til at, i hvert fald i Romeriet, har været brugt til at sige vinen med, så man fik en ren og drikkelig vin. Guld og sølv. Meget af guldet og sølvet er kommet til Norden nede fra Romeriet i dag som mønter, og så er det blevet smeltet om, noget af det i hvert fald, til smykker heroppe nordpå. De her genstande har været noget ganske, ganske særligt i datidens samfund. Det er sådan 200-300-400 efter Kristi fødsel, hvor de i Romeriet var almindelige dagligdags genstande. Ja, heroppe så blev de så til eksotiske ting, som blev brugt som gravgaver og ved forskellige ceremonier. Vi ved det ikke, vi gætter, men det er nok i den retning der, at genstanden har været anvendt. Den lange rejse, vi ved heller ikke, hvordan den foregik fra Romeriet og herop. Sikkert er det noget med, at handelsfolk har byttet og byttet, og til sidst er de så landet ved en høvding i Gudme, som noget af det her utvivlsomt har tilhørt, fordi det er så eksotisk og så sjældent i en skandinavisk, fynsk sammenhæng, at der er noget helt særligt, som har gjort sig gældende i den måde, det er nået frem på. Jo længere ting skulle rejse, jo mere skrøbelig den var, jo mere værdifuld var den for de folk, som modtog den, når den nåede frem til eksempelvis Gudme. Nogle helt særlige ting, som her er i vores almindelige udstilling, men det er genstande som dem her, vi vil låne ved Nationalmuseet og Glyptoteket og andre steder, nogle museer i Tyskland og Holland, så vi får en udstilling, der kan vise nogle af de aller fineste ting, som er på museer rundt omkring, og som er med til at understrege den historie og den fortælling, som handler om Romeriet og germanerne i perioden omkring Kristi fødsel til 550 efter Kristi fødsel.